Mange af os kender historien om den lille pige med svovlstikkerne. Om den kolde vinternat. Sneen, der dalede, og pigen, der var helt alene. Herhjemme er det heldigvis bare et juleeventyr fra gamle dage. Men i verdens fattigste lande er det virkeligheden lige nu for børn uden en mor eller en far. Uden omsorg og uden kærlighed. Tænd et lys i et barns liv. Giv et forældreløst eller udsat barn et kærligt hjem og en tryg barndom. Bliv SOS-fader. Tilmeld dig på sosbørnebyerne.dk.